Og formanden har ordet. Kære Henrik, du mærker velkomsten, du mærker glæden og forventningen til dig, og jeg ser utrolig meget frem til, at vi to skal arbejde sammen. Velkommen på holdet, Henrik. Tak fordi du sagde ja. Tak fordi du vil løfte sammen med os andre. Tak fordi du vil tage den tørn, selvom vi jo alle sammen ved, at der er masser at lave, og der er meget, vi skal i gang med. Vi tror på, at vi bliver styrket ved det hold, som Henrik nu træder ind på. Kære Finn, nu er vi jo igen tæt på afslutningen af en af vores gode kongresser i Aalborg. Og endnu en gang, Finn, så har du været med til at trække i trådene bag kulissen, og du har endnu en gang hjulpet os med at have en fantastisk kongresoplevelse. Men det er også klart, Finn, at den her gang har det været anderledes for dig, end alle de andre gange, hvor du også har trukket i trådene bag kulissen. Og det er fordi, du har været den, som alle spurgte om alting. Du har været ankermand på hele vores kongres. Og jeg må sige til dig, Finn, at det har du gjort utrolig flot. Men det er jo ikke kun, når der er de store begivenheder, som den her, at Finn han trækker i trådene og tager et kæmpe ansvar. Det har jeg jo også set, hvordan han gør mellem kongresserne. Vi har kendt hinanden i mange år, og jeg har i de sidste måneder, efter at du overtog fra Jens, set det kæmpe arbejde, som du lægger i vores parti. Og tak for det. Jeg kan også huske, da jeg ringede Finn op for at spørge, om han ville være med på holdet som fungerende partisekretær. Jeg kan huske, at jeg gav Finn sådan omkring 15 minutter til at beslutte sig. Det synes jeg selv var meget. Men Finn, du havde jo faktisk ikke brug for 15 minutter. Fordi du sagde ja med det samme. Og det siger noget om Finn. Det siger noget om Finn som en mand, vi kan regne med. Som en anden, der stiller op, når dit parti har brug for dig. Tak for det. Og jeg ved også, at det vil være på præcis samme måde fra på tirsdag. På mandag holder partikontoret fri, det er de fortjent. Men fra på tirsdag, så vil du igen tage fat som en meget skattet organisationssekretær. Du byder en ny partisekretær velkommen, og du stiller dermed også din enorme erfaring til rådighed for os alle sammen og den nye partisekretær. Vi har brug for dig, Finn. Vi har brug for dit arbejde fremover. Og igen, vi regner med dig. Tak, kammerat. Ja, tak for det. Vi har endnu lidt arbejde, der skal laves på kongressen, inden vi kan slutte. Vi er nemlig nået til det punkt, hvor vi skal vedtage vores kongresudtalelse. Den har været sendt ud i organisationen,